Det er jo kun på Bornholm, vi kan se det rigtige grundfjeld med granit og gnejs. Men vi har jo også meget andet, som vi også kan betegne som værende grundfjeld, nemlig vores kridt og vores kalk. Det kan vi jo se mange steder i skrænter og i klinter. Man har udnyttet kalken. De åbne brud er selvfølgelig nemmere at gå til, end hvad sådan noget som det her har været. Men man startede med at udnytte kalken i forbindelse med kristendommens indtog i Danmark. Så skulle man bygge kirker, og til det der skulle man bruge mørtel. Så derfor har man nogle steder kunne udvinde det frit, men her i Mønsted og Dagbjerg Kalkgruppe, som ligger lige ved siden af, der har man simpelthen gravet sig ned for at få fat i det. Kalken er blevet skudt op. En salthorst, det er salt, der ligger længere nede i undergrunden. Der er det skudt op, og så kalken er kommet op i en bule. Men det her, selvom det ligger nede i jorden, så er det stort set, med en lille smule forskellige kemi, men ellers er det stort set det samme form for kalk, som ligger i skridtlaget over fiskeleret på Stevns Klint. I permperioden for 290-250 millioner år siden lå de danske områder syd for ækvator. Landet var ørken med store saltsøer, og fordampningen var så stor, at der aflejrede op til 200 meter tykke lag salt i den danske undergrund. De lag blev efterfølgende dækket af senere perioders aflejringer som kridt, kalk og ler. En salthorst, eller saltdiapir, som den også kaldes, dannes, når saltet skyder op og løfter de overliggende lag op. Det sker, fordi saltet bevarer sin vægtfylde og ikke kan trykkes sammen. Når de lag, der ligger oven på saltet, bliver tilstrækkeligt tunge, vil deres vægtfylde blive større end saltets, og saltet vil flyde op igennem de overliggende lag og danne en pudeform. Saltet kommer ikke helt op til overfladen, for når det kommer op til de lag, hvor der er grundvand, vil saltet blive opløst af vandet. De lag af bryozoikalk, som saltet har stødt op, er dannet i de første 4-5 millioner år i nyere tid, altså for 65-61 millioner år siden. Perioden har fået navnet Danien, opkaldt efter Danmark, da det her de bedste eksempler på bryozoikalken findes. Udover Stevns Klint, Faxe og minerne ved Mønsted, kan man se kalken ved kystklinterne på Djursland og ved Bulbjerg, hvor ridderne ruer på de stejle skrænter. Store dele af Thy ligger på sådan en saltdiapir, der er skubbet kridt og kalklagene op til overfladen. For eksempel ligger hele Hanstholm på en stor klippe af bryozoikalk, og i Kællingdalen ser man tydeligt, hvordan kalken, blandet med flint, som er dannet i samme perioder, ligger som grundfjeld og danner banker ud i havet.